Det kan være meget frustrerende at kaste sig ud i datinglandskabet, og specielt digital dating. Der kan komme mange frustrationer, man kan føle, at det går lidt for hurtigt, eller man bliver træt af at matche med noget, der aldrig rigtig bliver til noget. Mit navn er Jakob Olrik, og jeg er din datingguide, der vil her den næste 20 minutters tid guide dig igennem lidt forskellige perspektiver, og forhåbentlig jeg kan give dig noget inspiration og noget mod til at kaste dig videre ud i datinglandskabet. Og digital dating, netdating, er jo selvfølgelig meget populært, og man kan måske næsten også nogle gange tro, at det er den eneste mulighed, der er, fordi at det er ligesom der, alle søger hen. Og der kan komme mange frustrationer i det, fordi vi kan tage den virkelighed, altså virkelighedens verden, hvor vi normalt måske går ind på en bar, eller vi flytter på en arbejdsplads, eller til en eller anden aktivitet møder vi en, eller en vens veninde, eller vens mand, eller du ved, sådan et eller andet netværksagtigt, hvor tingene de opstår i. Og den ambition eller forventning kan vi have en tendens til at komme ind på selve datingplatformen. Og det vil sige, at vi meget nemt bliver skuffet, fordi vi tror, sådan helt underbevidst, fordi vi nu har fat i en digital netdating fløt, at så er vi måske allerede kommet så langt og videre til, at vi næsten har en kæreste. Og så mange skuffelser kan vi faktisk rydde op i forhold til netdating, ved at skille det ad og sige, nej, det er ikke virkelighedens verden, og det skal heller ikke kunne det samme som virkelighedens verden. Altså ved at prøve at forstå, at det har nogle helt særlige kvaliteter, som omvendt ikke er i virkelighedens verden. Netdating er jo et stort katalog, et kæmpe katalog af en masse muligheder, som vi kan gå ud i og få en masse inspiration og måske også endda nogle retninger ud og møde nogle mennesker, som vi ellers ikke ville have mødt. Så det er et værktøj til at finde det, vi søger. Og ikke det sted, det selve forløsningen af vores længsler, de bliver lavet. Men det er et vigtigt værktøj, og det er samtidig noget, der åbner uendeligt perspektiv for, hvad det er, vi kan møde og vi kan søge. For det er ikke altid, vi tror, vi ved, hvad vi har, men altså, det kan være rart lige pludselig at blive præsenteret for andre ting og andre mennesker, som på den måde kan åbne vores hjerte og interesse op i nogle andre retninger. Så brug grundlæggende netdating til at være et inspirationssted, et sted, hvor vi kan række hånden ud, og andre kan række den til os, og så kan vi udvikle en date ud fra det. Men det er ikke selve det sted, hvor vi etablerer et kæresteforhold. Det er her, vi får kontakten. Og det kan være specielt smart jo i en tid, hvor vi har social distance, og det kan være lidt svært at mødes, og barne er lukket, og hvor skal man egentlig kaste sig ud i det. Så er netdating og dating.dk's platform jo et glimrende sted, et faktisk godt alternativ, hvor vi stadig kan holde gang i vores søgen efter kærligheden. Og det kan vi gøre på mange måder. Altså, vi kan godt undgå, at vi selv hele tiden bliver lidt skuffet i den her søgen her. Og vi kan også godt arbejde lidt med, hvordan vi egentlig skal præsentere sig, for jeg tror, der er mange, der tænker, hvordan skal jeg egentlig fremtone mig selv på sådan en profil? Hvilket slags billede skal jeg have, eller hvad skal jeg skrive, eller hvordan skal jeg respondere på andre og søge efter det, jeg gerne vil? Og der tænker jeg, at det er rigtig smart, først og fremmest, at gøre sig selv klar, hvad det er, du søger. Hvad er det, du vil? Der er ikke noget, der er mere rigtigt end andet. Altså, det er helt fint at sige, jamen, jeg har lyst til eventyr, jeg har lyst til noget, hvor jeg møder måske flere over en periode, eller er taget en tur i Tivoli og kaster mig rundt i de forskellige forlystelser. Det er jo helt glimrende. Ligesåvel, det er helt reelt at sige, jamen, jeg søger en partner. Jeg søger et menneske, jeg kan være sammen med, hvor vi kan blive kærester, og hvor vi kan bade ud af livets glade landevej. Der kan være noget galt i det, det er, at vi kan sige til os selv, at vi ønsker os at vade ud af hånd i hånd på livets glade landevej, men går alligevel hele tiden ind i Tivoli, går hele tiden ind i forlystelsen, går hele tiden ud i, at det faktisk er mere af eventyrene, der er det interessante for os. Og her, der kommer vi så til at snyde os selv lidt. For hvis vi render rundt med et turpas til samtlige forlystelser, og i virkeligheden påstår over for os selv, at vi søger en kæreste, så er det klart, at vi bliver skuffet. Lige så vel omvendt den anden vej, hvis vi render rundt og siger til os selv, at vi i virkeligheden vi skal have en kæreste, men bund og grund, så længes vi efter de lidenskabelige, heftige nætter med vilde oplevelser og fremmede mennesker. Så der er en klargøring i at gøre sig selv helt klart, hvad er det, jeg egentlig søger.
Og der ved jeg godt, at du sidder nu og tænker, men det har jeg styr på, det ved jeg udmærket godt. Men prøv lige at dobbeltklikke på den, ikke? Fordi hvad er det egentlig, du søger? Altså, hvor er det den her, hvis det er en kæreste, du søger, hvor er det den her kæreste, skal være i dit liv? Hvad er det for en kæreste, du tænker, der skal være med dig? Og der tænker jeg ikke på, sådan, hvilken type han skal være. Sådan noget. Det går vi meget op i, den her med, jamen, min næste kæreste, han skal være 91 høj, have brune øjne og en ordentlig veludrustning, være veluddannet osv. Eller være en kvinde, der kan lave mad og forkæle mig og være enormt liderlig missekat, komme kravlende hen ad gulvet. Altså, vi kan opstille sådan nogle ønskelister, lange ønskelister, som vi sender afsted til dating-julemanden, ikke? Og hele det fokus med, at vi går meget op i, hvad det andet er, det vi skal have, det andet skal komme og fylde op, det gør det faktisk meget sværere at finde en kæreste. Prøv en gang at vende den om. Prøv en gang at vende den om, og så tænk dig selv, som hvilken kæreste er du? Hvad er det, du kommer med som kæreste? Hvilken type er du? Hvad er det for nogle værdier, du bidrager med i kæresteforhold? Eller egenskaber for den sags skyld? Og hvornår er det egentlig, der skal være tid til den her kæreste? Er din idé, om den skal have en kæreste, er det kun noget, der foregår onsdag aften imellem din ellers travlt pakket tidskalender? Eller om søndagen, hvor du har sådan lidt dirrende angstfornemmelse på grund af tømmermænd? Altså, hvor er det, der egentlig er plads til den her kæreste? Og hvad er det, du selv bidrager med som kæreste? Fordi i sidste ende, så må det jo være det, som du skal elskes for. Det, du skal mødes for. Og ikke fordi, at der er en, der lige passer ind i din forestilling om, hvordan et kæresteforhold skal være. Altså, der kan man sige, så bliver din søgen jo lidt det samme, som man prøver på at finde en sofa, der skal matche sin stue, ikke? Og det er jo ikke et særligt flatterende at være en, der bliver mødt på den måde. Så fjern alle de forestillinger om, hvad den kommende kæreste skal kunne være, mene og ikke mindst ikke synes at gøre. Og så fokusere på, hvad det egentlig er, du bidrager med som menneske, sådan så det er det, du bliver mødt med, når du nu kaster dig ud i at prøve at matche og finde en date til dig selv. Det her med, om det er et seriøst foretagende, du har gang i, eller om det er et eventyr, du har gang i, der kan man også bruge til at sortere i alle de tilbud, der sådan set er på datingsiden. Altså del dem op i to grupper. Dem, som der er de seriøse, dem, som der virkelig gerne vil have en kæreste, og så dem, som der er ude på eventyr, jeg kalder det tivoli-daterne. Og det kan man se meget hurtigt. Man kan læse det på deres profil, så man kan også se det bare på billeder. Altså står der en fyr med sådan et kitesurfingboard og sådan et sixpack og lidt lummerblik, ikke? Så kan du være sikker på, at det er en tivoli-dater. Og omvendt kan du også se i dialog, når man skriver sammen, om det er en tivoli eller en seriøs dater. En seriøs dater vil være en, der spørger ind til dig og kan huske, hvad I har snakket om og talt om og hvad du har fortalt. Hvor en tivoli-dater vil gå meget hurtigt ned til det erotiske, ned til underlivet. Du har nogle gode bryster, eller du er rigtig lækker, eller sådan. Altså kører det over i noget frækt snak, fordi det er jo det handler om der. Så allerede der i dialogen kan vi vurdere den værdi, der ligesom ligger bag ønsket om det her møde her. Og der kan vi skåne os selv for en masse unødige skuffelser, og selvfølgelig tid, som vi spilder på noget, som der rent faktisk ikke fører os tættere på vores ønske. Om det så er at finde en kæreste eller eventyr. Så del det ligesom op, dels gør klart med dig selv og de profiler, du møder i de to grupper, så vil du meget nemmere kunne komme frem til et rigtigt møde for dig, som der vil give dig noget fornemmelse af, at du er på vej, og måske er der en kæreste. Ja, dating.dk har lavet en undersøgelse, som jeg har fået indblik i her, og der synes jeg, der er et af spørgsmålene, som der er blevet svaret på, der er ret interessant, nemlig, hvad er din største turn on? Altså der, hvor du får gnister og sommerfugle i trusserne, eller man bliver retrykket i nakkehårene rejser sig, og det hele det sidrer. Altså, hvor er det, vi bliver tændt af en anden, tiltrukket af en anden? Og der er det ret bemærkelsesværdigt, at 74% har faktisk svaret, at det er humor. Ikke? Og se, humor, hvis vi lige dykker ned i det i forhold til at date, det er jo nogle gange det, der måske mangler allermest. For vi kan have en tendens til at tage det hele, så knaldhamrende alvorligt. Vi skal udtrykke det helt rigtige, og den person skal være det rigtige. Og det hænger jo meget sammen med, at vi har de her forestillinger om, at vi ved, hvad det er, vi skal have.
vi kan sætte os ned og lave lange lister eller have samtaler med venner og veninder om den kommende kærestes fantastiske egenskaber og helt umodståelige personligheder og altså altså næsten en færdigtegnet person vi har, som vi så kan gå ud og prøve at lede efter, ikke, at finde den her person i den kæmpe høstak. Og det fokus er jo ret modstridende med, når vi begynder at snakke om humor. Altså, fordi hvad er humor i sådan en situation? Det er jo først og fremmest, at vi kan tage lidt let på det. At vi forstår, at selve det at date og flirte i særdeleshed, at det er jo faktisk ikke alvorligt. Det er en leg. Det er noget, vi leger. Det er en leg, vi har sammen. Og i det kommer der noget humor, noget sjov, noget kildende, noget pigerne. Og humoren ligger jo også i noget selvironi, at vi tør ligesom at gøre lidt sjov med os selv i hele den her lidt højtidlige situation. Og det er en ting, som jeg har lagt meget mærke til. Både på nettet, men også når vi så mødes i virkeligheden, at der er denne tendens til, at vi tager den vigtige Per-kasketten på. Og at det ikke for at underkende, at det er noget virkelig inderligt, vi har på hjertet. Noget, vi virkelig ønsker os. Vi ønsker os at forene os med et andet menneske og sove tæt flet sammen og grine hele natten og blive forelsket. Ikke? Det er selvfølgelig et helt oprigtigt ønske. Men måden, vi flirter på, måden, vi dater på, den skal ikke være alvorlig. For hvis den bliver alvorlig, så er det jo lige pludselig, for det første kommer det til at minde mere om en jobsamtale, eller måske i sidste ende sådan en optagelse til selveste mig. Altså hvor vi sidder sådan og har slet ikke forholder os til, hvem vi selv er, men hele tiden forholder os til, om den anden nu kan leve op til at passe ind i vores møblement, ind i det blueprint, vi allerede har lavet. Jamen, der kan stå en lille kummefryser derovre, det er så dig. Ikke? Altså, det er jo ikke en særlig flatterende måde at møde andre mennesker på, og det har du ikke selv lyst til at blive mødt på den måde. Men vi har lyst til at blive mødt på en legende og kildende og sjov måde. Og det gør vi ved at lade være med at tage det alvorligt. Og bare rolig. Det skal nok blive alvorligt. Og sikkert før du ventede det, så blev det alvorligt. Så hold det i det legende, undersøgende, kildende, inspirerende, impulsive rum så længe som muligt. Der hvor du tager fat i at tage lidt pis på dig selv, tage lidt pis på situationen, tage lidt pis på din date, få det hele til at blive sådan, hvor vi driller på den sjove, kildende måde hinanden. Det bygger fløten op, og det gør det meget mere inspirerende for jer begge to at være i, og en meget bedre måde også at folde hinanden ud på. Sådan så, at vi ikke sidder med denne her optagelsesamtale, hvor det ender med, at det pludselig er lettere at komme ind på jægerpilotuddannelsen, end at få et lille kys på en date. Ikke? Det dur jo ikke. Så leg i stedet for at tage det alvorligt. En anden ting, som jeg synes, der var lidt sjovt i den her undersøgelse her, som Dating.dk har lavet, det er, at hele 63,9% har svaret, at de tænder på venlighed. Og det har jeg altså lyst til at lige at være lidt skeptisk overfor. Fordi at den kan jeg nok regne ud, at det er flest kvinder, der har svaret på denne her undersøgelse her. Og der tænker jeg, at jeg bliver nødt til lige at krasse lidt i selvforståelsen. Fordi jeg vil godt vide min gamle hat på, at det ikke er venlighed, der tænder dig. Altså, at du vil have en venlig, sød, rar, renlig fyr, som er pæn og troværdig og har Playmobil-hår og så videre. Nej, det er det ikke. Fordi hvis det var det, så var du nok ikke single nu. Fordi der er masser af venlige mennesker. Faktisk er de fleste mennesker, vi er faktisk ret venlige og meget søde, som grundlæggende, i vores møde med andre mennesker. Det er jo netop lige der, hvor det krasser lidt ind i os. Ikke? Hvor det krasser lidt op i hovedet, eller hvor det lige er lidt kant på tingene. Altså, så venligheden, den er nok ikke det, der tænder dig. Der er nok noget modsætningsfyldt i det. Og hvis vi endelig skulle sige, hvad der virkeligheden sådan tænder os, så er det jo nok nærmere en sådan et balancested imellem noget, der er lidt farligt, lidt eventyrligt, men samtidig rummer omsorgsfuldhed og ømhed og kan favne os og give os tryghed samtidig med lidenskab. Altså et sted, hvor vi egentlig kan mærke de her to poler her, at det både er gnistrende og flammende, men det er også et dejligt varmt farm at være i. Altså det er jo et sted, hvor vi smider sig selv der, hvor vi oplever det som noget, der er meget mere fyldestgørende, i stedet for at det bare er en venlighed, altså, eller renlighed. Det giver jo helt sikkert ikke sommerfugle i trusserne. Det vil jeg næsten sige med garanti.
Og ja, og det kører faktisk videre til et næste spørgsmål, der har været i undersøgelsen her. Hvad er de tre vigtigste ting, din kommende partner skal have? Ikke? Altså, der er det jo interessant det her med netop, at hvad din partner skal have. Ikke? Hvor vi går så meget op i, hvad den anden skal være for en. Ikke? Hvordan den anden skal have for nogle værdier, se ud, mene og ikke mindst ikke synes. Hvornår personen skal komme og ikke komme og gøre og ikke gøre osv. Ikke? Altså, der kommer hele den her idé om, at vi ligesom tegner en person på forhånd, som gerne skulle være noget helt bestemt for os. Men det er jo ligegyldigt, hvem du er sammen med. Det er ligegyldigt, om han er høj eller tynd eller lav, eller om hun er smuk eller grim, eller om den anden person er fakir eller muslim eller kristen, eller bor i Thyborøn eller Aarhus eller i Berlin. Det er faktisk ligegyldigt. Det, der er interessant, det er, hvem det er, du bliver sammen med vedkommende. Hvad er det for nogle facetter, der kommer frem i dig? Og når jeg taler om det, så er der ligesom to grundveje, vi kan gå. Den ene vej, det er den facet, hvor vi prøver på at tilpasse os det, som der umiddelbart tiltrækker os. Her er der en date. Ej, hvor han, hun lækker. Og så har vi en tendens til at gøre os til noget, som der måske er, ikke er helt af os, men en slags rolle, vi kan spille i håb om, at vi kan blive optaget af den anden, at den anden kan give os kærlighed, hvis vi lever op til det her. Og der mister vi jo egentlig, hvem vi selv er i det. Fordi i den sammenhæng, så er vi jo en pleaser. En pleaser, og i sidste ende en tigger for den kærlighed, vi måske kan få fra en anden. Så ved egentlig at forholde sig til, hvem jeg selv bliver med den anden. Hvad er det for nogle facetter, der kommer frem i mig? Bliver jeg en skrab? Bliver jeg sur? Bliver jeg omsorgsfuld? Bliver jeg nysgerrig? Bliver jeg sjov? Eller sidder jeg og keder mig? Hvad er det for nogle facetter, der kommer frem i dig? Det er det, der er afgørende. Og så er det jo sådan set ligegyldigt, hvad den anden person, hvem den anden person er. Jo mere vi determinerer os selv om en forudtaget indstilling om, hvad det er for en partner, vi skal have, jo mere lukker vi os af for alle de muligheder, som vi ikke vidste eksisterede. Så ved at få fokuset på dig selv, på hvordan du oplever, både når I skriver sammen, når I taler i telefon eller mødes, hvordan oplever du dig selv i det møde, så vil du aldrig være i tvivl om, du har mødt en, som du vil nå videre med. Og det så er en kæreste, en kommende mand, en god ven, en bekendt, eller måske en, der havde en lejlighed, din datter kunne bo i, eller en, der kendte en, der havde et job, du godt kunne tænke dig, så er det jo først og fremmest et møde med et andet menneske. Og det er jo det, der er interessant ved at date. At date skal jo ikke være sådan en meget bestemt mål, vi skal indføre. Det vil være så synd, at man tænker på, hvor stort potentiale dating har. Dating er at møde et andet menneske, som der er uendelige perspektiver og muligheder for at være sammen med på mange forskellige måder. Så lad være med at have et meget bestemt mål, fordi det gør, at du faktisk ikke får muligheden for at opleve alt det andet, der lige pludselig er muligt. Og det giver dig også selv en... altså, som om det bliver den her optagelsesprøve, ikke? I stedet for, at det bare bliver et møde, hvor alt muligt kan ske. Ja. Et andet spørgsmål fra undersøgelsen, det hedder, hvornår synes du, at det er passende at have sex første gang med en kommende partner? Hvornår synes du, det er relevant at have sex første gang med en kommende partner? Skal du have det på første date, anden date, tredje date, femte date, eller hvornår er det så vil være passende? Og det er jo egentlig lidt sjovt, at vi overhovedet taler om det, fordi man kunne tænke i nutidens Danmark, der er det jo vel lidt irrelevant. Der er vel ikke rigtig nogen, der lever efter imagad mere, og hvor man så skal... Ja, det er først efter tredje date, man får et kys, og så er fjerde date, der skriver man kærlighedsbrev. Altså, der er ikke sådan den slags regler mere. Det er jo meget individuelt, hvordan vi har det. Og så derfor vil jeg ikke sige, at der findes en regel, altså hvornår du skal det. Hvis du har lysten, så grib chancen. Hvis du oplever dig selv som en, der måske lige skal have lov til at have dig selv lidt mere med i det, der sker, jamen så er det der, din lyst er. Og det, jeg taler om her, som man godt kan sætte op på sådan et lille spektra, det er ja-nej-balancen. Det er det, jeg kalder den. Ja-nej-balancen er sådan set en del af fløten, en meget vigtig del af fløten, hvor vi klassisk, og ikke fordi det behøver at være sådan, det kan sagtens være med omvendt kønsfortegn, men klassisk, og det der er mest af, så er kvinden nejet i fløten, og manden er jaget. Det forstås på den måde, at jeg er en, der kommer med en potpourri af forslag, af tilbud, af muligheder, som vi eventuelt kan sammen. Lige fra, vil du have en drink, eller kunne du tænke dig at se min have, eller frimærksamling, eller måske kunne vi bare have sex ude på handicaplokum med det samme. Ikke? Det er mig som mand, der kommer og tilbyder det ene og det andet, som forhåbentlig så er lokkende til, at du får lyst til at gå med.
Og så kvinden omvendt, hun har typisk det her nej, hvor hun kan sidde og sige, talk to the hand a little bit more, hvor hun kan pige den og lige opdage og undersøge, om det bare er et pussy påfund, som manden nu lige har fundet på, eller om man rent faktisk har en reel interesse. Og det er jo sådan set en del af dansen, flirtedansen, ikke? Den leg, vi har sammen, hvor vi bevæger. Og der kan vi så være fixeret i den her. Altså hvis man nu for eksempel er et 100% nej, hvis vi ser det som et spektrum af en skala, 100% nej, jamen altså, så er det jo klart, at det, du er nødt til at være møde kun noget, der er i 100% ja, som man så kan forholde sig til. Men bedre er jo, at vi har et spektrum, hvor vi kan bevæge os på, så vi ikke behøver at være fixeret i denne her rolle, som enten nejet eller jaet. Det kan jo også blive lidt kedeligt, og det kan igen begrænse den måde, eller det udvalg, vi møder med. For jo mere fixeret vi er på ja-nej-balancen, jo mere vil det også være en meget bestemt modpol, vi også skal matche os selv med. Så ved at øve sig selv i at kunne bevæge sig i det, fra nejet og være til jaet, og fra jaet og være mere over i nejet, så vil man også opleve, at der sker en dans i fløten. Så det kan da godt være, at du er vant til at kaste dig ud i sex med det samme. Men hvis du, det vil sige, at du har et meget stort ja. Men det kunne være interessant for dig at prøve at opleve, hvad sker der, hvis jeg trækker lidt mere over i nejet. Og det vil sige, at den anden på den måde vil være nødsaget til at komme med nogle ja'er, som du kan sidde sådan og sige nej til sådan set. Det vil pludselig bytte om på flyttepolariteten. Og omvendt er du meget nej-sigeren, så kan du også omvendt opleve, at der måske sjældent sker noget, fordi det kan blive lidt sådan et hækkeløb af nej, at man skal løbe igennem, før man kommer ind til godteposen, ikke? Og der kan man altså godt nå at snuble ret meget, eller hvis de krav, der skal til for at overvinde dit nej, de simpelthen er større end Mount Everest, så er det klart, at det bliver lidt af for stort et projekt at komme ind til dig. Så der er en meget interessant øvelse her er at eksperimentere med sig selv i det modsatte, man er. Ikke fordi du sådan skal være noget andet, men for at kunne udvide de spektre, vi har med ja og nej. At vi ikke behøver at låse os fast i enten at være det ene eller det andet, og deraf få et begrænset udvalg af dem, vi kan date med. Og det gør også selve datefløten, dansen, vi har, meget mere livende, at vi kan henholdsvis være føreren og den, der bliver ført, og vi kan bevæge os mere frit imellem de her poler, som der ligger på ja-nej-spektret. Et andet spørgsmål, som har været en del af Dating.dk's undersøgelse, det er, hvornår er det svært at være single? Og det synes jeg er sådan set et meget interessant spørgsmål, og især fordi 46% de svarer, at jul eller andre højtider er faktisk der, det sværeste at være single. Lidt i samme bås, så er 43,8% de svarer i weekenderne, og 39,3% svarer i ferien. Det vil sige, sådan cirka lidt under halvdelen, de har det svært ved weekender, ferier, højtider som single. Og det er jo må jo hænges lidt sammen med, at man så sidder der og så tænker, åh nej, alle dem, der har familie og kæreste, de har det rigtig hyggeligt nu. De sidder på Lanzarote og holder med hinanden, mens de ser solnedgang, eller danser rundt om juletræet og spiser det dejlige flæsk. Ikke? Altså, at der er sådan en sammenligning, hvor vi tror, at andre er mere lykkelige, end den vi selv er. Og det er ikke for at underkende, at man kan føle måske sig alene, eller når man kigger ud af vinduet og ser i supermarkedet, folk køber ind til de forskellige højtider, at der så kan være en følelse, at man mangler noget. Men lad os lige prøve at være realistisk omkring det. Fordi det er jo ikke ens betydende med, at det er specielt lykkeligt at være i den familie, eller være i det parforhold. Fordi det forholder sig faktisk sådan statistisk, at der, hvor der er højsæson for skilsmisser, det er lige præcis efter jul og nytår, og lige præcis efter sommerferien. Det vil jo sige, at det i virkeligheden er en lidt eksplosiv periode, de her weekender, og der, hvor parerne de i virkeligheden skal være sammen. Så ikke sagt, at der er masser af par og familier, der har det lykkeligt den her tid, men der er lige så mange, som hvor det faktisk er rigtig problematisk. Så det er ikke nødvendigvis løsningen på, at du får det bedre som single, ved at du så på den måde kaster dig ind i et familie- eller et parforhold, eller får en sammenbragt familie osv. Der kan opstå nogle helt andre udfordringer og problemer. Jeg vil give dig til gengæld det råd, der hedder, at hvis du virkelig synes, at ferier, højtider og weekender er der, hvor det er sværest at være single, jamen så sæt ind på at få noget aktivitet eller gøre nogle ting i de stunder, som der faktisk fylder dig op.
Hvad gør dig lykkelig? Hvad gør dig glad? Hvad får smilet frem på dine læber? Er det at tage en lille rejse sammen med en ven eller veninde? Eller gå ud og opleve nogle kunstneriske aktiviteter? Eller er det at lave nogle sportsaktiviteter? Altså fyld de her rum op med noget, som du synes er knaldhamrende interessant og spændende. Sådan så, at du ikke kommer til at sidde i sådan en situation i sofaen og tænke, at alle andre kigger ud, der er lys over hos naboen, og de er så lykkelige, og her sidder jeg ensom alene og ender som en kattedame. Det er der ingen grund til. Faktisk vil jeg sige, at du skal elske det at være single. For hvis du ikke elsker det at være single, kan du risikere, at den person, du kommer til at forelske sig i, er mere af det at ikke at være single, end det er en reel person, du forelsker dig i. Så ved at fylde dit eget liv op, dine egne behov, og sørge for at have et sjovt, spændende, sprudlende, kreativt, undersøgende, inspirerende liv som single, det giver dig et udgangspunkt for også at møde en person, der på den måde er sjov, spændende, kreativ og omsorgsfuld, fordi det er du over for dig selv. Faktisk er det at være single en unik og virkeligheden kærkommen lejlighed til at få fyldt sig selv med al den kærlighed, som du har behov for. Og al den kærlighed, som gør, at du kan få fyldt dit indre barometer, dit indre bager op, så du kan møde et andet menneske i overskud af kærlighed, og ikke fordi, at du har noget, du skal kompensere for, noget, hvor du er i underskud, noget, hvor du tænker, at en anden skal fylde dig ud, men at du omvendt møder andre, der på samme måde er i overskud, for du er et enestående menneske. Du er et menneske, en single, der står i sig selv og går ud og møder andre enestående mennesker. Rigtig god fornøjelse med det.